til dig for at se, hvad der foregår der. Altså, det er sådan, man tænker, what? Hvad er det lige, der foregår? Lige kom frem til. Hvad er det, der foregår der? Hvad er det lige, der foregår derovre? altså igen, så... Ja, de er for store. Det, det er en af de ting, man sådan, i det her spil her... Nu kører det ind i hinanden. Arme min gud, altså... Hej, velkommen til endnu en video her på kanalen. Jeg er på vej i marken med... Den bitte John Deere her. Jeg er lige ved at købe lidt nyt. Det er i en anden map, end jeg plejer at lave den der serie der. Det er ikke i mit liv på gården i fremtiden, som jeg er 22. Det var en anden map, jeg lige har startet op i. Og jeg er egentlig på vej ud og høste lidt. Jeg tænkte, jeg ville prøve at lave noget andet i dag her. Sådan en sen søndag aften. Hvor den her video er online, så den er ja, tæt på 22 om aftenen, sådan søndag. Men jeg har egentlig købt en ny John Deere her. Den her 9620 er X, og så har jeg købt den med sådan en Demco-vogn bagpå. Den her kæmpe sneglevogn fra Demco. Jeg er egentlig på vej ud til det her stykke herude, altså mark nummer 39. Det er sådan en hvedemark, som er klar til at blive høstet. Den er købt ind og så videre. Og jeg har lige lignet op med tre af de nye, den der X9, således at vi kan komme ud og tærske dem. Det var egentlig det der var planen. Jeg har slukket trafikken her i. Jeg synes, det er mega... Det trafik, de laver her, det er mega frustrerende. Der var lige stopskilt, jeg kørte ned. Det var lidt uheldigt. Men det er sådan, det kan gå nogle gange. Yes. Men her holder de 3 X9'er. Jeg har kørt dem her op. Kørt dem her op selv. Jeg kunne ikke rigtig få det der... AI-worker til virke, således at de kunne køre herop. Men lad os lige prøve at... Gå ind i den her, lige sænke skærmen, så vi har dem alle sammen lined op her, tænker jeg. Det er med det store 50 fod skærmen, jeg har på dem. Det er flexbord, som det nye fra den der. HD50F, og det er selvfølgelig 1100, altså den der X9 1100, den store model af dem, kan man sige. Men jeg synes egentlig, at setupet her er sådan halvseriøst. Og måske også en del overkill for de marker, der er i den her Elm Creek map. Lad os lige prøve at hoppe op på den her, så vi kan prøve at se den mark, vi skal høste. Det er den her. Den er ikke så stor igen. Og ja, det er egentlig det, der skal høste til her. Jeg høster den bare direkte, jeg har købt den. Jeg skulle måske have været sprøjtet og så videre, men jeg tager den bare sådan, at den er egentlig klar til at blive høstet. Men igen, altså, der er en del ukrudt i den. Men det er sådan... Det er sådan det er, for at lige ude her. Så starter jeg egentlig bare tre, altså jeg starter dem alle sammen op, alle tre. Og så bare kører dem med, men man kan se at den her mark, den er alt for lille til tre John Deere i marken på en gang. Specielt med det store skærbrød her, og specielt når de har den kapacitet, som de har, de her store X9'er. Det er jo synes, den, ja, det er jo, det kommer til at gå hurtigt, det vil jeg tro. Så starter jeg en op i midten her. Og så får den lined op her. Så nogenlunde i midten i hvert fald. Og så lige tager den sidste og liner op i enden derude. Det bliver sådan lige her. Jeg tager nok den sidste og kører den selv måske. Kunne jeg forestille mig. Lige til start med. Bare hyrer den lige arbejde her. Går lige op i den her. Og får den foldet ud også. Jeg har købt den her med US spec, således det er amerikansk setup, lidt bredere billeder på, og sådan den ser lidt mere maskulin ud, egentlig. Meget tærsker. Jeg synes det der EU spec, det er ikke det fedeste, men det er jo smag jeg vil have. Nu kører vi ellers, og man kan sige den forrest er den her. Den har fyret godt fremad, kan man sige. Og det jeg synes i hvert fald i spillet her, også i virkeligheden, det er helt klart er fedest, når man kommer over i viden. Fordi afkastet er typisk større, altså der sker lidt mere, kan man sige, end hvis man kører i en rapsmark for eksempel. Altså raps, når jeg har ude at filme i virkeligheden og så videre, også hvis man kører det her i spillet her, måske lidt kedeligt, vil jeg sige. Men igen, altså,
Det er det, jeg synes. Der tror der er andre synspunkter på det. Lad os lige prøve at se. Ja, lad os lige prøve at se, om han kan finde ud af at vende dernede. Jeg er ikke sikker på, at det kan lade sig gøre. For der er sådan en bakke op til jernbanen der. Så det døjer lige lidt med. Jeg tror, jeg har kørt den her mark før, nemlig. Men lad os prøve at se. Altså også mere i forhold til, at nu er jeg snart ved enden af den her. Jeg har en kvart tank i, altså. Så der er lidt mere arbejde med at køre fra. Ja, du ser der, det er så vanvittigt, den måde de egentlig høster på. Det er helt ulogisk. Altså arbejderen der bakker rundt ind over afgrøden. Altså dem der har lavet spillet nogle gange, så tænker man sådan lidt, hvad der foregår her. Se der, lad os se, hvad der foregår der. Altså, det er sådan, man tænker, what? Hvad er det lige, der foregår? Bare kan lige ind over afgrunden for at vende. Det er mega mærkeligt. Det har jeg aldrig set før. Det er sådan her, altså. Men igen, altså på se. Jeg har 50 fod her, og jeg har lige. Han har taget 50 fod, så det er en par ture op og ned, så er de færdige. Den synes jeg er allerede færdig her, ikke? Altså. Sådan lige, de marker her, de er sådan lige lille nok til noget seriøst seriøst hektarjagt. Det er de altså. Nu kan se, nu kører jeg den op her på tærske, det her færdigt, ikke? Så er jeg nok nødt til at køre den her på stald, ikke? Altså, fordi at så kan de andre to godt tærske det færdigt, kan man sige. Så det er sådan lidt okay. Og det, den her mark er altså ikke den største, godt nok. Nummer 39 der, men altså, hvorfor en mark er større? 70 er større, men den er ikke sådan helt lige. 68 er større, måske halvanden gang eller sådan noget, altså. Det er nogle bitte marker, synes jeg i hvert fald lige i den her map her. Men jeg håber lidt, at der snart kommer nogle mod maps til alle platforme, således at man kan komme ud og spille noget seriøst Montana USA maps. Det kunne være fedt. Jeg synes, det har Elmkirk, selvom det er en amerikansk map, så er den måske sådan lidt Europa-stil. Jeg ved det ikke. Måske er det bare mig, men det er sådan i hvert fald det, jeg lige kan komme frem til. Hvad er det, der foregår der? Hvad er det lige, der foregår derovre? altså igen, så de forstår ingenting. Så kører han bare lidt skråt over der. Ja, det er fint. Det er udover marken, udover vejen der. Udover vejen, hvad er det der foregår? Ja, bare fortsæt. Ja, så er du færdig. Jysh. Hold nu op. Altså det er en af de ting, man sådan i det her spil her. Nu kører de ind i hinanden. Arme min gud, altså. Altså, så man tænker sådan lidt, det er bare bedst, bare gør det selv. Og det er sådan lidt, altså i 2019, frem til 2019, der var det også igen de der arbejder der. Man tænker sådan lidt, skal jeg ansætte dem, eller skal jeg ikke ansætte dem? Altså, det var sådan, jeg tænkte det i hvert fald. Nu prøver jeg lige at hoppe ud her, så prøver jeg lige at få ham her fyret. Altså, man tænker sådan lidt, hvad er det, der foregår her? Og så tænker jeg når, at de har brugt 3 år på det her spil her. Det er 3 år siden 2019 udkom. At de så måske lige har fikset det. Men nej. Nej. Det skulle ikke fikses. Det fungerer jo så godt i forvejen. Right. Jeg prøver lige at smide ham her på. Hvad skal der så? Han gider ikke, han kører, eller hvad? Prøv lige at hyre ham her. Sætter ham lige i gang her. Det er som om de ikke rigtig gider at blive ansat, når det er deres altså grain tank er fyldt op til den her 50%. Så er det som om de rammer et eller andet. Prøv at se, hvad sker der? Hvorfor han lige tager sådan en drejning der? Ja. Jeg kan heller ikke spurgt. Jeg tror jeg spurgt nu. Jeg synes ikke, der er meget spurgt over det her. Jeg ved ikke, hvad
foregår. Det her spil her, det er sådan lidt på siden. Nu lægger det også. Altså det er sådan lige på grænsen til at være lidt for dårligt. Måske er det bare mig, men altså. Jeg har også prøvet det her engang før, det er til at blive syg af at se på den her måde her. Nu kører de hen. Tager en pipe ud. Nix. Jeg bliver så træt. Og så, altså jeg spurgte dig her. Jeg spurgte, der er ikke spurgt over noget som helst. Hvad er der foregår? Prøv lige at sætte den her af, så ser vi lige. Ellers så tror jeg, jeg trækker stikket for i aften her. Jeg synes faktisk, det er lidt dårligt nogle gange. Jeg har set det et par gange også her. Det er sådan lige, hvor man tænker. Nu kan jeg vist spurgt igen, heldigvis der. Så skal jeg være ind i Mindtaskeren, før jeg kunne lade sig af, mens perfekt. Nu prøver jeg lige at ansætte en, så ser vi hvad han gør. Han kører, eller hvad han gør. Det gør han sgu. Nu prøver jeg at følge efter. Hvis det lægger, så holder vi for i aften. Jeg kan simpelthen ikke holde til at se på det. Jeg gør det. Jeg ved ikke om I kan se det, eller om det var på mig på min skærm. Jeg tror da I burde kunne se det. Altså, jeg trækker stikket for nu. Det blev mega mærkelig video, ikke lige det jeg havde forventet, men til dem af jer der så med i hvert fald, tak fordi I så med. Nogle gange så skulle jeg lige genstarte det, så se om det fungerer bedre. Jeg ved ikke lige hvad der foregår nogle gange. Men i hvert fald, tak fordi I så med, og husk at smide en like, og selvfølgelig også abonnere til kanalen her. Det er henover vinteren, der spiller frem til, ellers så kommer vi ud af det virkelige liv igen til foråret, når der engang kommer gang i marken der til januar, februar, nej ikke januar, men februar og marts, så må vi se hvad der sker. Tak fordi I så med i hvert fald, vi snakkes ved, hej!